Hej, og velkommen til Alum Gaming, og velkommen til endnu en video her på kanalen, og igen så er det tid til en pakkeåbning her i FIFA 23. Og lige nu her, hvor videoen bliver lavet, 1 time og 58 minutter til at lade Ligatots, det er udløber, så vil jeg selvfølgelig gerne have en. Jeg har ikke pakket en Team of the Season siden Premier League, så det er lidt sundt. Jumbo guldpakke, 12 blandet guldkort, spiller engangskort, 3 sjældne. Der er der en tøj stille liga i, jeg tror på det. Nej, det er bare kun engangskort, der er det. For en Orban. Nok en af de bedste, guldkort, som ikke er sjældne. For også en Martin Bradwave. Så hvis vi lige starter med det her, så er der og ser, hvad vi kan. Plus 5. Det vil vi gerne have med. Den er faktisk fed, synes jeg. Ej, det er ikke godt nok. Og jeg har noget for Leipzig, og det her. Jeg skal lige tænke. Yes, det er egentlig bare det, og så kviksælger vi det. Og det her. Vi claimer de 1000 coins. Så har vi 6 guldspillere med 3 sjældne, 1 sjældne spiller med 80 plus. Der er der en tørste liga i. Men får en Schmeichel? Nej, en Højbjerg. Jeg føler altid, at jeg får Schmeichel, når det er Danmark. Jeg husker dengang, jeg havde Højbjerg på mit hold, han var faktisk ikke særlig hurtig. Jeg havde god mening, han har 55 i hurtighed. Der er ikke noget, man kan bruge her. Får en Kap Verder. Men jeg kan ikke bruge den. Måske Højbjerg. Det er fint nok, vi beholder ham. Det er godt, vi har mange pakker, der kan handles. Så tager vi en to spillerpakke. Der er der en tørste liga i. Nej, Kulusevski. Nej, Ibrahimovic, han er faktisk bedre jo. Kulusevski er 81, yes. Andet godt i pakken. Der kan jo være en dansker. Nå jo. Glemt, der var to. Okay, vi tager det. To sjældne guldspillerpakke. Der er der en slet ikke i. Det er ikke, hvad jeg lige tænkte med. Det skulle gå langsomt. Den går til venstre. Ronaldo, Ruben Dias. Jeg har måske i nogle af mine andre videoer sagt, at jeg er i gang med sådan en puskasse, SBC. Den næste, den er 89 vurdering, så 88 er det Ruben Dias. Det tager vi. Der er plads til en Haaland, please. Du er ikke Holland. Det er du ikke. Målet med den her pakkeåbning, det er, at vi bare kan få én spiller, som kan komme ind på holdet. Guld og sølvspiller. 12 spiller, 6 guld, 6 sølv. 3 sjældne. Der er der en Torskald Liga i. Angelino. Nej, Raum. Jeg glemte helt, at Angelino er i Hoffenheim. Bolivia. Jeg tror, det var Buffon, før jeg set positionen. Altså, hvis ham her i mig, hvis hans kviksalgspris
Det var hans rating. Så tror jeg, at han skulle ind på holdet. Så siger vi har masser fra Tyskland. Så hvis vi ser, der kan vi godt bruge det. Der var en Leipzig-spiller, han hedder Heinrichs. Men vi har alligevel så meget. Så har vi en smooth kick. Hvor der er en tørst La Liga i. Glem det, det var La Liga. Får en i to. Han er 78. Okay. Hvorfor siger jeg, vi får en? Vi behøver ikke bruge ham. Ja, det køber vi ikke. Blandt sjældent spillerpakke. 12 spillere, 4 guld, 4 sølv, 4 bronze. Alle sjældne. En sjældent spiller med 81 plus i SML. Der skal være en touchliga i. Jeg er glad, Lucatelli. Jeg skal nok sige, hvis jeg finder ud af, hvor du bor. Ja, så skal jeg nok sige til dig, at du bor nok i Italien i hvad er det? Du bor nok i Italien. Jeg glemte hvilken hjemby Juventus har. Men i det mindste, så hvis jeg kunne finde dit hus, så skal jeg nok sige til dig, at det ikke er fedt pack der. Det er ikke en fed oplevelse. Så 2.000 coins får vi Bottas Locatelli. To sjældent grydspilpak, 81 plus. Der er der en Tostal Liga i. Modric. Nej, Kovacic. Hvorfor glemte jeg, at han var en ting? 4 ratings dårligere, men han kan bruges i SBC'er. Som Berghaus. Vi tager det. 3 spillere tilbage. 8 La Liga spiller. Der er der en Tostal Liga i. Det gav... Okay, jeg går hurtigt videre, fordi Porto... Hvis du spillede for Porto, så ville det være sjovere. Jeg spiller ikke for Porto. To Getafe-spillere i den her. Får sådan en baba. En bibibo. Bibibabibo. Væk med jer, og... Så er jeg 2 tilbage. Så er man... Prime Gaming Packing først. 7 sjældne guldspillere. 2 spillervalg. 82 plus SML. 12 sjældne indgangskort. Og 1 stjerneikon på leje 10 kamp. Please, giv mig en Tostler Liga. Nej. Petri? Luis Alberto. Jeg pakker ham tit. Jeg går hurtigt videre, fordi der er en stor pakke der. På en Emilio Butragueño. Jeg vidste ikke, han var et icon. Men det er han åbenbart. Og en dublet. Så har vi to spillervalg. 81 sjældent guldspiller, 82 plus. Der er der en Tostal Liga i. Nej, det var der ikke. Og vi får en Tadic. Her er der så en Tostal Liga i. Så er han Patrick Schick. Stadig irriterende. Det var ikke den bedste pakke. Tager det. Nede med Marshall. Og så er det vildt. Fordi 5 spillerpakke. 85 plus. Der skal være en touch. La Liga i. Ingen touch La Liga. Selvom der var... en Roma. Selvom der var... Hvad hedder det? 3,97 rated. Så vil det bare få noget godt næste uge, når det er Ligue 1. Jeg tror, det bliver et fuldt PSG-hold. Goretzka! Vent! Det er fuldt op på, hvad er det? Workout. Altså, det kunne godt være, det var 85 plus, men alligevel. Goretzka er mig en anden. Hvis du har fundet ud siden, så ville jeg jo mig over, at jeg fik dit guldkort, Goretzka. Fordi du har en touch.
Smager god. Men vi håber, at vi kan nå inden for det så 1 time og 47 minutter, at vi kan få nogle SPC'er herinde, som kan give os packs, så vi lige kan nå at få nogle. Men det var egentlig alt for den video, så tak fordi du så en video. Husk like og subscribe. Det gør mig glad, og det er nemt, det er lækkert. Vi ses i næste gamer-video. Hej, hej. Jeg skal nok bagge en.